Jeg brænder for aha-oplevelserne i mentorgerningen. De her øjeblikke, hvor at min mentees får en oplevelse af, at de rent faktisk forstår matematikken, og hvorfor det er, at formlerne ser ud, som de gør. Og det her øjeblik, hvor det hele bare giver mening for dem. Anton, han kommer tit med forslag på eget initiativ til, hvordan vi kan promovere mentorgerningen, hvordan vi kan sørge for, at der kommer endnu flere ildsjæle som ham selv ind i virksomheden og kan komme ud og hjælpe flere familier. Jeg bliver enormt glad, når jeg ser, at jeg hjælper folk. Det bedste eksempel, jeg lige kan komme med, det var mit første år som mentor. Der underviste jeg en pige, som var overbevist om, hun skulle læse kinesisk. Men efter vi var igennem både den skriftlige og mundtlige eksamen, havde hun det sådan, nu skulle hun altså bare læse noget, der handlede om matematik, og det var en stor fornøjelse. Her på kontoret, der kan vi mærke, at Anton han virkelig brænder for at være mentor. Han brænder for at gøre en forskel. Det kan vi blandt andet mærke, fordi han tit på eget initiativ sender idéer ind til os, både til, hvordan vi kan forbedre ambassadørkorpset, men også til generelle forbedringer hos Mentor Danmark. Og derfor synes jeg, at han fortjener at vinde årets ildsjæl.